I dette AT5-forløb har vi arbejdet med tværfagligt med følgende fag, nemlig engelsk og design, og med et overordnet emne, som er bæredygtighed. I Aalborg der er det sådan, at en ting som miljøbevidsthed ikke ligger særlig højt på dagsordenen, i hvert fald ikke blandt beboerne. Derimod så bliver den prioriteret væsentligt højere hos selve kommunen, og det er noget, der resulterer i, at Aalborgs grønne sider ligger gemt væk fra turister og tilflyttende. Det problem det vokser så gradvist større, fordi Aalborg er en by, som er i vækst, og den skal derfor gerne repræsentere det grønne miljø. Vi vil derfor gerne gå i spidsen for en promovering af Aalborgs mange grønne sider. Som problemformulering der har vi valgt, hvordan øger vi bevidsthed omkring mulighederne for grønne valg i Aalborg, og for at underbygge det, så har vi valgt 3 problemstillinger, som er 1. Hvad tilbyder Aalborg? 2. Hvordan får vi Aalborgs grønne sider frem i lyset? Og 3. Hvilke former for grønne seværdigheder eller aktiviteter kunne være interessante for brugere? Her har jeg så svaret på vores første problemstilling, som lød på, hvad tilbyder Aalborg? Aalborg er en grøn by med dels mange grønne områder, men udover det synlige er Aalborg også meget bæredygtig og har endda fået tildelt titlen Grøn Aalborg. Byen er blandt andet den by i Danmark, hvor stigningen i antallet af grønne butikker er størst. Allerede i løbet af et halvt år havde 85 butikker tilmeldt sig ordningen. Grønne butikker er en diplomordning for butikker og servicevirksomheder, som arbejder for en miljøvenlig drift. De kan f.eks. forbedre kemikalieforbruget, affalds- og energiforhold, eller endda sætte fokus på miljøforholdene ved varesortimentet. For at blive godkendt som en grøn butik, så skal man opfylde nogle minimumskrav, som blandt andet er deltagelse i kampagner og events, og så for at få godkendt det her diplomordning, så skal man gennemgå en gennemgang af energi- og miljøforhold af en konsulent, som skal fornyes hvert år. Udover de grønne butikker, så har Aalborg som de første i Danmark indført miljørigtige regionalbusser, som kører på biogas og som er CO2-neutralt. Ruten busserne kører på er blevet sat ind fra Aalborg til Frederikshavn, hvor de 2 byer hver især har en biogas-tankstation. Ambitionerne med de nye biogasbusser er viljen til at gå forrest ind i et miljø- og klimavenlig udvikling, og det er biogasbusser i hvert fald. Mellem Aalborg og Frederikshavn sparer klimaet udledning af 1050 ton CO2 om året. Derudover så tilbyder Aalborg også økologisk mad på velkendte restauranter, såsom Mortens Kro, Café Ministeriet og Sura. Der er også mulighed for hotelophold på bæredygtige hoteller, som velkendte Comwell og First Hotel, og så er der også Citybikes til rådighed. Hvert år så arrangeres der også en bæredygtighedsfestival, som forløber sig på en uge i september måned. Selve festivalen sætter fokus på de bæredygtige tiltag, som foregår rundt omkring i Aalborg Kommune. Festivalens formål er også at skabe opmærksomhed på de mange lokale initiativer, der findes inden for bæredygtighed, som for eksempel de grønne butikker, som jeg snakkede om før, som inspirerer byen til en mere miljørigtig adfærd. I løbet af ugen kan man deltage i forskellige arrangementer og aktiviteter, der bliver afholdt rundt omkring. Det kan være alt for at prøve en elbil, høre et foredrag eller smage en økologisk smoothie. Jeg vil nu svare på vores problemstilling nummer 2, som var, hvordan får vi Aalborgs grønne sider frem i lyset. Aalborg er en by med næsten 100 grønne butikker og 5 grønne hoteller, og hvert år i september der holder vi en stor bæredygtighedsfestival. Problemet det er bare, at der desværre ikke er nok, der kender til det. Aalborgs grønne sider. Som grøn by der må man være stolte og promovere, at Aalborg er grøn, og dermed gøre en indsats for at gøre Danmark mere bæredygtig. Aalborg de skal gøre folk opmærksom på det, og når folk går igennem byen, burde de ikke være i tvivl om, at det er en grøn by. Der er rigtig mange måder at promovere det på, og nogle af dem det kunne blandt andet være banner, ligesom når der er Aalborg i rødt, så burde man, når der er bæredygtighedsfestival i september, gøre Aalborg grøn. Altså hænge store grønne banner op i gågaderne. Da vores målgruppe er det grønne segment, altså de unge akademikere og studerende, så kunne det også være smart at benytte sig af de elektroniske reklamedisplays, der er inde i busserne, da rigtig mange unge benytter sig af offentlig transport. Man kunne også bare hænge banner på busser. Det vigtigste er bare, at det fanger folks opmærksomhed. De grønne butikker i Aalborg, som Anne kom ind på tidligere, får hvert et diplom, når de bliver grønne og tilmelder sig ordningen. Det kunne man sagtens hænge i ruderne eller have udstillet på anden vis, da det kun er noget, som man burde være stolt af og promovere. Overordnet set, så burde man i Aalborg bare være bedre til at promovere, at det er en bæredygtig by. Og så vil jeg besvare den tredje og sidste delkonklusion, eller problemstilling, som lyder på, hvordan øger vi... hvilke former for grønne seværdigheder/aktiviteter kunne være interessante for brugere.
Events såsom miljøvenlige koncerter, hvor overskuddet eventuelt vil gå til grønne biogasbusser og optimering af citybikes, vil formentlig være et stort skridt for promoveringen af Aalborg som grøn by. Store navne, der trækker fans til, vil samtidig gøre koncerterne attraktive i det hele taget, så folk, der ikke er så miljøbevidste igen, vil deltage og så dermed bidrage, som var det en helt almindelig koncert. Et andet alternativ kan være, at små events i midtbyen, hvor folk får udleveret plastikposer, som kan byttes til øl i Jomfru Anegade, når de er fyldt med skrald fra gaden. Fordi Jomfru Anegade er sådan tilpas populær, så hvis nu man reklamerer for, at man på kort tid kan tjene en gratis øl, vil det formentlig lukke folk til, og på den måde bliver der ligesom ryddet op i gaderne samtidig, og hvad der kan genbruges, bliver genbrugt. Vi har valgt at så fremlægge vores kampagne på engelsk, for at lige få engelskfaget lidt mere med. For our design product, we have chosen to advertise for the festival and raise attention around biogas buses. This way we get more attention around CO2 neutral buses and the sustainability festival at the same time. Bus transport is also one of the environmentally conscious choices you can make in Aalborg. Students are also a part of our audience, and advertises on buses is an effective way of reaching them, since the bus is a preferred way of transport for many students at the universities. We have made use of the nudging method by showcasing the development of biogas busing as a rational choice, by showcasing it in a bit of a humorous way. Our message is that CO2 neutral transport is the future, and this reflects on our choice of audience and the story that we tell in our poster. Our audience is one that is open to development and changes. The movie bus that we see in the bottom left corner, which is the first thing that catches the eye, is portrayed as a child dreaming about what it wants to be when it grows up. The poster tells about something that we should want to happen in the future. Og så er vi nået til vores metodeafsnit. I det her AT-forløb har vi gjort brug af flere forskellige metoder, og herunder den hermeneutiske spiral. Og den hermeneutiske metode har vi brugt på den måde, at vi har arbejdet os op igennem spiralen ved først og fremmest at have haft en forståelse for en forforståelse for de ting, vi har brugt i vores forløb. Derefter har vi lavet research vedrørende de forskellige emner, og vi har hentet inspiration og viden den vej igennem. Derefter har vi fortolket os frem til en fælles forståelse, som vi har arbejdet ud fra. Og så har vi også gjort brug af idévurdering, og det vil så sige, at vi har vurderet de idéer, som vi allerførst kom frem til, og så har vi gjort brug af metoden Kill Your Darlings, hvor vi så hurtigt udelukkede de første idéer, som vi fik. Og de øvrige idéer, som vi fik efterfølgende, blev vurderet i sammenhæng med de listede krav. Til sidst udvalgte vi de idéer, som vi ønskede at udvikle til koncepter. For at finde frem til vores målgruppe har vi gjort brug af Minerva-modellen og analyseret os frem til, hvilket segment vi skulle tage udgangspunkt i, og der besluttede vi os så for at tage udgangspunkt i det grønne segment, i forhold til at danne den bedste målgruppe, som vores kampagne ville kunne ramme. I dette AT-forløb, der har vi opbygget vores synopsis på følgende fremgangsmåde: indledning, problemformulering, problemstilling 1, 2, 3, delkonklusion 1, 2, 3, metodevalg og konklusion. Og det læner sig en del op af det tidligere forløb, specielt i AT1, hvor engelsk blandt andet indgik. Her gjorde vi brug af den hermeneutiske spiral, lige så vel som i denne. Ligesom i dette forløb, i modsætning til i AT1 og i AT5, hvor vi arbejdede stik modsat til i AT4, hvor idræt og biologi indgik. I AT4 arbejdede vi langt hen ad vejen ud fra kvantitativ og hypotetisk deduktiv metode, det vil sige, at vi primært tog udgangspunkt i målinger og statistikker og i meget begrænset hermeneutik. Og så er vi nået til konklusion, og den lyder således: i Aalborg tilbyder vi flere arrangementer til fordel for bæredygtighed, dog selvom de ikke kaster lys over jeg tager den i forfra. Aalborg tilbyder flere arrangementer til fordel for bæredygtighed. Dog selvom de kaster lys over sager, som er problematiske for miljøet, så bliver byens indsats ikke anerkendt så meget, som den burde. Ved brug af en mere effektiv form for reklame, som rammer en større målgruppe og bliver tydeligere set, kan det problem blive standset.
Bustransport er en af de områder, som er med til at gøre Aalborg til en grøn by, så initiativet omkring biogasbusser giver god mening at udvikle. Vores forslag er at tilføje nogle mere attraktive events til Bæredygtighedsfestivalen, og vi vil også gøre biogasinitiativet mere synligt og gøre det til en sag for Bæredygtighedsfestivalen.